Men det er der flere årsager til. Et er, at han har scoret på U17, på U19 på reserve. Det er en spiller, der er vant til at score, og det ser god ud til træning. Så har han ikke belastet af, at tingene ikke har været så nemme de sidste par uger. Nej, her der er han faktisk allerede i gang, og han lægger den til rette. Babajan. Og så er der altså lige pludselig plads til den nye mand. Til gengæld også godt arbejde tilbage i banen. Kæmpe plus for deres talentudvikling, at det er en af deres egne. Indlæg her. Ja. Ja, det er en halv chance, og den passerer i boksen og målspark hos Jesper Rask i sønderjyske truppen. Her kommer Sabi. God chance for Hobro. Kommer til baglinjen, lægger den bagud. Christoffersen samler op, finder Sabi igen. Han bliver støttet af Mathias Hårup. Var det godt lavet, Hårup? Så gjort det bredt her. Og Jesper Bøge, en aflevering op mod Vito. Det er godt lavet. Indlæg. Og så er der en god chance herovre på bagerste stang. Afslutning, og den tager overliggeren. Den lever stadig for. Det gør den faktisk ikke. Simon Poulsen får afvist. Og så har vi lige pludselig en mod en her. Han har masser af fart. Peter Christiansen. Han er kun lige fyldt 19 år. Har chancen her for at score måske. Og en stor chance ellers for den unge mand. Han var det godt lavet ellers. Altså prøv på banen der. Og så er der plads til Sabi. Og nu kan det ikke koste. Han har godt nok lige to mand, han skal snøre her. Det er godt lavet. Sabi afslutning, og Milic står i vejen for Sabis afslutning. På free transfer, den her eksplosive angriber, Sabi. De forsøger endnu en gang med en bold ind i nærområdet der omkring Milic. Det blev lidt farligere i denne omgang. Gengivelse, må se her. Ja, det er altså godt, han har fået placeret lige der på stolpen. På Brugs målfelt, hvor det faktisk bliver halvfarligt igen. Hvis de bare kan få afslutninger på. Her kommer der en fra distancen. Med en stikning, og den ligger rigtig fint til Babajan. Afslutning. Og et godt stykke over, men de får det i det mindste afsluttet. Uanset hvor langt udefra det er. Forsøger med en aflevering ind mod Sabi. Det er rigtig godt lavet. Sabi her. Og Milic med en god fodparade. En fantastisk skabelon, de får lavet, Hobro. Prøv at se den her igen, Poul. Aflevering frem mod Sabi. Der tager den godt med rundt om her og glider af. Det er jo en enorm chance, Hobro brænder her. Ja. Var det godt lavet? Det er rigtig, rigtig godt lavet af Sabi. Men også godt af Milic. Prøv at se, hvor længe han bliver stående. Der står han stadigvæk. Der går han først efter den. Ja. Han godt holdt fast af Sabi. Ja, stærk. Og så bliver den alligevel brudt. Ja, det gør den på et farligt sted. Kan give Sønderjyske en rigtig god mulighed. Inderslev finder Søren Frederiksen. Ikke noget. Han vinker afværgende Benjamin Willum Jensen. God aflevering her, så Frederiksen tager den med der. Ja. Det kan da diskuteres. Den kan afgjort diskuteres, om ikke Håb bare flytter ham. Og så bliver kampen fløjtet af af Benjamin Willum Jensen. Det ender målløst i en ellers chancerig kamp, hvor Hobro nok skulle have løbet med sejren, hvis vi skulle finde en fortjent vinder. Men det blev det altså ikke til. Et point til Claus Nørgaard og et point til Allan Kuhn i Hobros sidste hjemmekamp i 2018.